Før vi begynder, stop op et øjeblik. Næste gang du sætter dig på en bus, prøv at lukke øjnene og bare lyt. Du vil mærke noget rart. Støjen fra motoren kommer ikke forfra, men bakfra. Og hvis du ser ud af bakvinduet, ser du de ventilationsristene, de metallamellene, som slipper ud varmen fra motoren. Men hvorfor er den der? Hvorfor ikke foran, som i næsten alle biler? Svaret er ikke åbenbart, og det som kan virke som en lille detalje, skjuler 10 år med ingeniørkunst, fysik, ergonomi og økonomi. I dag skal vi knuse myten om, at motorens placering bare er en æstetisk detalje, for i virkeligheden er det en af de vigtigste designbeslutninger, som findes i produktionen af kollektiv transport. Vi skal udforske historien, fysikken, fordelene, ulempene, alternative konfigurationer og fakta, som svært få kender til om busmotorer. Så sæt dig godt til rette, for denne rejsen bliver lang, men vældig interessant. For at forstå, hvorfor motoren sitter bak, må vi først forstå, hvordan vi havnede her. Og for at gøre det, må vi rejse tilbage i tid. De første busserne på 1900-tallet var i bund og grund lastebiler med et karosseri oppå. De stammede direkte fra fragtkøretøj, og som alle lastebiler på den tiden havde de motoren foran under et fremstikkende panser. De var støjende, ukomfortable og havde en ganske problematisk vægtfordeling. På 30- og 40-tallet begyndte producenterne at eksperimentere. De indså, at hvis bussen skulle fragte mennesker og ikke varer, måtte de tænke helt nyt. Spørgsmålet var, hvad er den bedste måde at udnytte pladsen for passagererne på? Svaret kom gradvis. Selskaber som Mercedes-Benz, MAN, Volvo og Scania i Europa og General Motors i USA begyndte at udvikle chassiser specielt designet for busser, der motoren blev flyttet bakover eller til og med montret horisontalt under gulvet. Dette var en stille revolution, som ændrede offentlig transport for altid. Interessant faktum. Den første lavgulvbussen med hækmotor blev introduceret af Mercedes-Benz i Tyskland i 1954. Den hed O320H og var et vendepunkt for europæisk busdesign. I Latinamerika gik overgangen til hækmotor træere, og mange land fortsatte at bruge lastebilchassiser i flere 10 år. Men fra 70- og 80-tallet begyndte busser med motorbak at dominere langdistanceruter og store bytransportsystemer. Tænk dig en 12 meter lang bus. Med motoren foran optager den mekaniske blokken den første 1,5 meteren af køretøjet. Dette tvinger frem et højere gulv i denne zonen, en transmissionstunnel midt i midtgangen og mindre plads for passagererne ved indgangen. Tænk dig nå den samme bussen uden noget som helst foran. Chaufføren sitter ret over forakselen. Gulvet er helt fladt fra indgangsdøren. Og alle de genvundne metrene kan bruges til sæder, en bredere midtgang eller ståpladser i rushtiden. Dette virker kanskje ikke som en stor sak, før du ser på tallene. En moderne 18 meters ledbus med motor bak kan fragte op til 160 passagerer. En tilsvarende bus med motor foran ville knap nå 120. Den forskellen på 40 personer per tur, multipliceret med hundredvis af ture om dagen og tusindvis af busser i en by, udgør en monumental forskel i kapacitet. Interessant faktum. Verdens længste ledbus i rute er 25 meter lang og kører i Schweiz. Den hedder Autotram Extra Grand og kan fragte op til 256 passagerer. Motoren sitter selvfølgelig bak. I tillæg gør det flatte gulvet det muligt at installere ramper eller hydrauliske systemer for rullestolbrugere og bevægelseshæmmede. I mange lande er ikke dette luksus, men et lovkrav, og hækmotoren gør dette teknisk muligt uden store komplikationer. Hvis du liker dette indholdet så langt, giv det en like med en gang. Det hjælper os enormt med at fortsætte at lave videoer som denne. Tusind tak. Fysikken lyver ikke. Et køretøj, som har vægten jævnt fordelt mellem akslerne, er mere stabilt, tryggere og lettere at kontrollere. Når vi snakker om busser, er dette specielt kritisk. I en bus med motor foran er det meste af den mekaniske vægten koncentreret på forakselen.
Dette skaber en vippeeffekt, som mærkes specielt i svinger og ved brobremsing. Bussen har en tendens til at dykke med fronten og løfte hækken, noget som reducerer grebet på de drivende bakhjulene, akkurat når du trænger det som mest. Med motoren bak bliver vægten fordelt mye mere jævnt. Bakhjulene, som vanligvis driver køretøjet, ligger ret under motorblokken. Dette betyder, at de har mere vægt over C, noget som direkte oversættes til bedre greb på asfalten. Under vanskelige forhold som regn, snø eller dårlige veje, kan denne forskellen være afgørende. En bus med motorbak har betydeligt bedre vejgreb i bratte bakker og på glat underlag. Det er ikke tilfældigt, at næsten alle busser designet for fjeldområder eller kaldt klima har motoren bak. Interessant faktum. I typegodkendingstester af busser i Sverige er opførsel i isete bakker et af de vigtigste kriterierne. Busser med motor bak udkonkurrerer konsekvent de med motor foran i disse testene med en forskel i vejgreb på op til 30%. Vægtfordelingen påvirker også dækslitagen. En overbelastet aksel slitter dækkene mye raskere, noget som øger vedligeholdskostnaderne og sikkerhedsrisikoen. Med motorbak er slitagen mere jævn, noget som forlænger dækkenes levetid og reducerer driftskostnaderne. Det kan virke som en lille detalje, men motorstøj har en enorm indvirkning på passageroplevelsen, specielt på langdistanceture. Det påvirker også chaufførens koncentration og velvære. En stor dieselmotor, slik som de langdistancebusser, kan generere støjniveauer på mellem 85 og 100 decibel i sine umiddelbare omgivelser. For at forstå størrelsen, 85 decibel tilsvarer støjen fra en blender på fuld styrke, og 100 decibel tilsvarer en trykkluftbor. Når denne motoren sitter foran i bussen, overføres støjen direkte til passagerne. Med motoren bak er det derimod metervis med karosseri, lydisolation og fysisk afstand mellem motoren og passagererne. Støjreduktionen dette medfører kan være mellem 20 og 30 decibel, noget som i praksis betyder forskellen mellem at høre motoren konstant eller at kunne føre en normal samtale. Interessant faktum. Verdens Helseorganisation, WHO, slår fast, at langvarig eksponering for mere end 70 decibel kan give hørselsskader. Buschauffører med motor foran, som jobber mere end 8 timer om dagen, har betydeligt højere risiko for at udvikle hørselsproblemer på sigt. I luksusbusser for langrejser er støjreduktion et af de vigtigste salgsargumenterne. Nogle producenter som Neoplan eller Setra har lagt til ekstra lag med lydisolering bak for at sænke støjniveauet yderligere og opnår niveauer under 60 decibel under køring, noget som tilsvarer interiøret i en premiumbil. Vibrationskomforten bliver også påvirket. Motorvibrationer, som i en bus med motor foran, overføres direkte gennem chassiset til forsætene, reduceres betragteligt, når motoren sitter bak, specielt i sætene i midtpartiet, som ofte er de mest populære blandt passagererne. Her går vi ind i et mere teknisk område, men det er afgørende for at forstå, hvorfor motoren bak ikke bare er mere komfortabel, men også mere effektiv. I en bus med motor foran og bakhjulsdrift må kraften fra motoren gå gennem hele køretøjets længde for at nå hjulene. Dette sker via en lang drivaksel, mellomaksel, som kan være mellem 8 og 10 meter i en stor bus. Denne drivakselen har flere led, kaldt universalled, som gør, at den kan fortsætte at fungere selv, om chassiset flexer lidt under køring. Hvert universalled genererer et lille energitab på grund af friktion. I en lang drivaksel med flere led akkumuleres disse tabene. Studier af mekanisk effektivitet har vist, at et langt transmissionssystem kan miste mellem 5% og 10% af motoreffekten før energien når hjulene. Med motoren bak er afstanden mellem motoren og hjulene minimal. Transmissionen er kort, direkte og har svært få friktionspunkter. Dette reducerer ikke bare energitabet, men forenkler også mekanikken, noget som gør den mindre udsat for fejl
og lettere at vedligeholde. Interessant faktum. En langdistancebus kører ca. 200.000 km i året med en effektivitetsforbedring på 7% i transmissionssystemet. Ville den samme bussen spare tilsvarende flere tusind liter drivstof i året. Gange dette med en hel flåde, og besparelsen bliver enorm. Siden transmissionen er kortere og enklere, forlænges også vedligeholdsintervallene, og reparationskostnaderne synker. Universaliet er deler, som slites og må byttes jævnligt. Jo færre det er, desto lavere bliver vedligeholdskostnaderne over tid. Tænk på forskellen mellem at køre en lastebil med lang panser og at køre en varebil. Sigten fremover er radikalt forskellig. Lastebilschaufføren har en enorm blindzone ret foran køretøjet, noget som gør præcis manøvrering på trange steder vanskelig. Busser med motor foran har et lignende problem. Selvom motoren er under gulvet, optager den fortsat plads foran, som kunne være brugt til at forbedre sigten. På de mest moderne modellerne har nogle producenter til og med installeret kameraer foran for at kompensere for denne blindzone. Med motoren bak har chaufføren helt klar sigt fremover. Frontruterne på moderne busser med motorbak kan være enorme, næsten panoramiske, noget som forbedrer opfattelsen af omgivelserne betragteligt, specielt i komplekse vejkryds, travle busstop eller gåzoner. Denne øgte sigten forbedrer også køretøjets aktive sikkerhed. Ulykkestudier inden kollektiv transport viser, at god sigt fremover reducerer ulykker med en betydelig procentandel, specielt påkørsler af fodgængere, som er den mest alvorlige typen ulykker i bytransport. Interessant faktum. Europæiske regler for godkending af busser kræver, at chaufføren skal kunne se bakken mindre end 2 meter fra fronten af køretøjet. Denne reglen er designet specifikt for at beskytte fodgængere og cyklister, og den er mye lettere at opfylde med en motorbak. Abonner på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det. Ved at trykke på abonner-knappen og bjæller sikrer du, at du ikke går glip af nogen af vores kommende videoer. Vi venter på dig i fællesskabet. Det ville være et uærligt at bare snakke om fordelene. Motoren bak er ikke perfekt, og det findes konkrete grunde til, at ikke alle busser i verden har denne konfigurationen. Den mest kendte udfordringen er det, som kaldes overhæng bak eller halesving-effekten. På en stor bus strækker bakdelen af køretøjet sig betydeligt forbi bakakslen. Når chaufføren tager en skarp sving, svinger halen på bussen utover med en vidde, som kan overraske uerfarne chauffører. Dette er ikke et teoretisk problem. Det er årsagen til mange hændelser i byer, da buschauffører ikke har fået nok oplæring. Overhænget bak kan nå op til 3 meter på de største busserne, noget som betyder, at når man svinger i et hjørne, kan bakdelen havne i modsat kørefelt eller træffe gatemøbler. En anden ulempe er tilgang for vedligehold. Motorer bak sitter ofte i et relativt trangt rum, noget som kan gøre inspektion og reparation vanskelig. På busser med motor foran har mekanikeren enkel tilgang ved at åbne et panser. På en hækmotor må man ofte åbne bakpaneler, jobbe i ubehagelige positioner eller til og med gå ind fra undersiden. Interessant faktum. Mekanikere ved store depoter anslår, at rutinemæssig vedligehold på en motor bak kræver mellem 15% og 25% mere tid end de samme opgaverne på en konventionel motor foran. Ligevel gør den højere påliteligheden til hækmotoren, at disse kontrollene sker sjældnere. Det er også en udfordring med køling. Motoren bak genererer varme, som må bort, og siden den sitter bakerst, får den ikke den naturlige luftstrømmen, som en motor foran får under køring. Kølesystemene for motorer bak er mere komplekse og kostbare og inkluderer flere radiatorer, elektriske vifter og i nogle tilfælde ekstra varmevekslere. I svært varme klimaer kan denne termiske udfordring være specielt problematisk. I byer som Dubai, hvor temperaturerne kan overstige 45 grader om sommeren, kræver busser med motorbak specielt forstærkede kølesystemer, som lægger til vægt, kostnader og kompleksitet.
Hvis motoren bak har så mange fordele, hvorfor lader man fortsat busser med motoren foran? Svaret har flere sider. Den første er økonomisk. Busser med motor foran, som er baseret på lastebilchassis, er betydeligt billigere at producere. Ved at dele platform og komponenter med lastebiler, kan producenterne sprede udviklingskostnaderne over et mye større produktionsvolum. En typisk amerikansk skolebus med sit karakteristiske lange panser kan koste mellem 30% og 40% mindre end en tilsvarende bus med motorbak. For udviklingsland med stramme transportbudgetter er denne prisforskellen afgørende. I mange byer i Afrika, Asia og Latinamerika er busser med motor foran fortsat det mest økonomisk levedygtige alternativet, til trods for de tekniske ulemperne. Den andre grunden er enkelt vedligehold i områder med dårlig infrastruktur. I distrikterne eller i land, der netværket af specialværksteder er begrænset, kan en vanlig lastebilmotor repareres med enkelt værktøj og generel mekanisk kundskab. En moderne busmotorbak med sin avancerede elektronik kan kræve specialiseret diagnoseudstyr, som ret og slet ikke er tilgængelig overalt. Interessant faktum. I land som India, Brasil og flere afrikanske land bruger over 60% af busserne fortsat lastebilbaserede chassiser med motor foran, netop på grund af de nævnte økonomiske og praktiske årsagerne. Den tredje grunden er køretøjets specifikke brug. Amerikanske skolebusser har for eksempel et vældig bevidst design med motoren foran. Ved en frontkollision fungerer motoren som en deformationszone, som beskytter passagerne. I tillæg optager nødudgangen bag den pladsen, som i andre design er sat over til motoren. For dette specifikke brugsområde har motoren foran sikkerhedsfordeler, som vejer tyngre end de ergonomiske ulempene. Det findes en tredje konfiguration, som fortjener opmærksomhed. Midtmotor. Selvom den er mindre kendt for folk flest, er det faktisk en fascinerende løsning, som prøver at kombinere det bedste fra begge verdener. I busser med midtmotor er maskineriet placeret horisontalt, ret under gulvet, i midten af bussen. Dette giver den mest balancerede vægtfordelingen af alle mulige konfigurationer. Siden motoren er nøjagtig i centrum, fordeles vægten næsten perfekt mellem for- og bakaksel. Dette giver bedst mulig stabilitet i svinger, ved bremsing og i manøvrer i høj fart. Ledbusser drager specielt nytte af midtmotor. Ved at placere motoren nær ledet, får man både den fremre og bakre delen til at bidrage til fremdriften, noget som giver fordeler for vejgrab og manøvrerbarhed. Interessant faktum. Den berømte ledbussen Mercedes-Benz Citaro G kan have motoren enten i midten under gulvet eller bak, afhængig af variant. Byer med mange bakker foretrækker ofte versionen med motorbak for bedre greb. Men midtmotoren har sine egne begrænsninger. Den største er tilgang for vedligehold. En motor monteret horisontalt under gulvet er ekstremt vanskelig at nå for reparationer. Teknikere må hejse op køretøjet, fjerne gulvpaneler og jobbe i svært ubehagelige positioner. Dette øger vedligeholdstiden og kostnaderne. En anden begrænsning er, at midtmotoren optager plads under gulvet, som kunne være brugt til bagage. I langdistancebusser er bagagepladsen under gulvet helt afgørende. Med en midtmotor bliver denne pladsen delvis okkuperet af mekanikken. Hele denne samtale om motorens placering kan virke irrelevant med tanke på elektrificeringen af transporten. Og til en vis grad stemmer det. Elbusser ændrer spillereglerne radikalt. I en elbus findes det ingen stor forbrændingsmotor, som genererer varme, støj og vibrationer, som må placeres på et bestemt sted. I stedet har man elektriske motorer, som kan sitte direkte i hjulene, navmotorer. Dette frigør al indvendig plads til passagerer, batterier eller tillægssystemer. Batterierne, som er den tyngste komponenten, kan fordeles over hele chassiset, noget som optimaliserer tyngdepunktet på en måde, som ville være umulig med en benzin- eller dieselmotor. Interessant faktum.
Elbussen BYDK9, en af de mest solgte i verden, har en rækkevidde på op til 300 km, og elektromotorerne er integreret direkte i bakakslene, uden behov for en central motor eller et traditionelt transmissionssystem. Men overgangen til elbusser vil ikke ske over natten. På verdensbasis bruger over 95% af busserne fortsat diesel eller gas. Udskiftningen af denne flåden vil tage 10 år, og i den tiden vil diskussionerne om motorens placering fortsat være højst relevante. I deler af verden, som ligger langt under strømnettet, vil busser med forbrændingsmotor være det eneste alternativet i mange år fremover. For disse områderne er det fortsat helt afgørende at forstå fordelene med en motorbak, og slik har vi kommet til slutten af denne rejsen gennem et af de mest fascinerende og mindst udforskede temaerne inden transportteknik. Vi har set, at motorens placering i en bus ikke er en tilfældig beslutning, men resultatet af 10 år med teknologisk evolution, millioner af testkilometer og en hårfin balance mellem effektivitet, sikkerhed, komfort og økonomi. Motoren bak, med alle sine fordele når det gælder plads, greb, støj, effektivitet og sigt, har blivet standarden for de fleste moderne busser. Men som vi har set, er det ikke en universel løsning, og det findes situationer, der motoren foran eller i midten giver fordeler, man ikke kan se bort fra. Det jeg synes er mest fascinerende er, at når du rejser med bus, nytter du uvidende en ingeniørløsning, som er forfinet gennem 10 år. Ved at se det du sitter i, ved at sving chaufføren tager smidig, og ved at stille rejse, som lader dig læse eller høre på musik, er resultatet af tekniske beslutninger, som blev påbegyndt for over 80 år siden. Næste gang du går ombord i en bus, brug et øjeblik på at tænke over dette. Læg mærke til, hvor motoren er. Kend på stilheden i kupéen. Sæt pris på den brede midtgangen. Og husk, at bag det designet, som virker så åbenbart, ligger det 10 år med ingeniørkunst dedikeret til et enkelt mål. At fragte folk effektivt, trygt og komfortabelt. For til syvende og sidst er det dette god ingeniørkunst gør, løser problemer på en så elegant måde, at løsningen virker så naturlig, at næsten ingen spørger se, hvordan den blev til. Vi ses i næste video.